Den der hedder noget Junction? Ja, Junction til sidst. Ja, okay, ja. Hvor er du hen? Okay. Jeg ligger, kan du se den der hedder, jeg kan ikke se om der står der Goblin Peak Settlement. Ja. Nå ja, Goblin Peak Settlement, ja okay. Ja, der ligger jeg lige dernede under, hvor der står et eller andet pass. Devil's Pass. Ja, lige præcis. Der er du. Ja, jeg tænker, jeg bevæger mig bare over til... Ja, vi kan vel næsten mødes i den store by der, Boulder City. Ja, men du der var nok meget før. Ja. Jo, men jeg skal også lige... Ja, vi ser på det. Vi kan også starte med at mødes. Vi kan mødes i den der ligger lige lidt syd for Boulder City. Og den der Whitestone Mountain. Ja, jeg kan simpelthen ikke se, hvad der står. Hvad sker der? Hvorfor kan du ikke se, hvad der står? Det er ikke så grums. Nå. Jeg kan hverken zoome ind eller ud på det der lort. Nej, okay, jeg har også lige smidt den op på min fladskærm. Jeg tænkte, jeg ville spille det i Full HD i stedet for. Og i widescreen, fordi spillet er lavet til widescreen. Lige snart jeg spiller på en 3-4, så er alt det sådan strukket ud. Eller nej, det er ikke for mig. Jamen, det er jo også fordi, du har widescreen-skærm, ja. Nå, hvis jeg bliver nakket nu, så bliver jeg fuldstændig sindssyg. Fordi jeg har gun. Men den tager jeg væk, sådan så jeg ikke skræmmer folk, så de bare skyder mig. Jeg synes altid, at folk skyder en alligevel. Jeg synes faktisk, jeg spillede faktisk i går, det var ikke på den her, det var på en anden. Nej, ikke i går. En af dagene her. Der fandt jeg faktisk 2 gutter, jeg spillede sammen med. Ham den ene endte som med at skyde os begge 2, men... men ham den første, jeg mødte, han var super flink. Yep. Han var sådan helt... men altså, jeg er bare friendly, og vi skal bare finde noget. Han var kun lige startet og sådan. Nice, et magasin til. Så det var bare perfekt alt sammen. Fint. Gik der en halv time eller sådan noget. Så fik han en gun, fordi vi nakkede en, og så nakkede han også begge 2. Har I fået noget specielt der? Nej, jeg havde faktisk ikke fået en skid indtil videre, så det gjorde mig ikke så meget. Jeg blev bare bandet. Det var ret klart. Hans ven var lige blevet skudt af en gut, og ham nakkede han så. Fik hans gun, og så gik han over til os 2 og bare nakkede os. Totalt vand. Nå, men jeg fandt lige et magasin til. Det var ret nice. Nu har jeg 2 magasiner og 13 skud. Hvad har du, en Mossberg hvad? Nej, en Jericho 9mm handgun. Nå. Det er nice. Jeg har sgu ikke en Mossberg. Så jeg skal derhen imod, yes. Nej, dog, nu skal jeg game, altså, fat der. Jeg tænkte om en samtale, hvis det er. Nej, det er. Hvad skal vi gøre? Husk det. Jeg gider ikke blive nakket, jeg er kraftigt super. Hvad for noget? Dem der ligger noget. Ja. Jeg kan gå meget tæt på, uden at de rejser sig. Nå ja, men lige pludselig så rejser de sig bare, fordi om natten så ser jeg dem ikke, og så lige pludselig så ligger der bare sådan en der rundt om hjørnet af en bil eller sådan noget, og så er det bare done. Så skal man bare spurte. Ej, fuck nu af, det var det samme. For fanden, jeg vil gerne ind der. Supermarked. Jeg har en masse flares, jeg ved ikke hvorfor jeg samler dem op, men jeg har det som om de gør noget godt. De er faktisk meget gode at kaste ind, hvis du skal distrahere nogen. Ja, jeg spiller dem. Nej, jeg også om jo. Nej, men de reagerer ikke på lys, jo. Ja, er der nogen der gruppes, eller... Ej, det er så snart, det er mange patches siden. Det kan godt være, de har addet det. Nej, det er mange patches siden. Ja. Nej, det ved jeg ikke. For lige nu, der har de jo ikke gjort sådan, så de reagerer på lys.
desværre. Så var det fedt. Ja, det var ret nice, sådan så. Jeg synes bare, det har Også når været. man lyste på dem med en flammelygte og sådan noget, så skulle det også være sådan, så de faktisk reagerede på det, ikke? Det gjorde de også. Jamen, det blev jeg fanget ved blandt andet. Nå. Det er lyst. Nå, men det er ikke noget, der fungerer nu i hvert fald, kan jeg så fortælle. Det kan være, at de har haft nogle problemer med det, så de har fjernet det igen lige nu. Indtil de får fikset det. Kunne man forestille sig. Jeg vil ikke forestille mig, at de bare tager det ud for at tage det ud. Nå, jeg er både i den by der nu. Kæmpe lights, dem har jeg til gengæld også nogle stykker af. Lige for nemt. Jeg synes lyseffekterne, de er så meget store. Ej, de er fandme nice. Gasmaske. Hvor langt er du? Er du løbet derfra? Ja. Hvor langt er du? Jeg tæller lige med. Ja. Antibiotics. Wow. Fail. Okay. Du røg også ud? Ja. Okay. Jeg gider ikke, de går ned. Så bliver jeg sgu ked af det. Nej, må ikke bare det et crash bare lige for den her server. Jeg kan nok connect til server op, Yeah, please try again. In a few minutes. og jeg kan ikke finde min mus. Nej, jeg har heller ikke min mus. Det bliver Ctrl F, eller Alt F4. Jeg er gået i first person mode. Ja. Mest også fordi jeg synes faktisk det er fedeste at spille sådan. Jo. Et eller andet sted er det. Nå, jeg begynder at bevæge mig. Se om jeg kan finde ham. Eller se om jeg kan komme ud uden det. Boom. Jeg har fundet 3 flere, mand. Skal vi regne med, at han ikke har en... fucking piss. Crash igen. Yep. Jeg er stadig inde. Er det stadig inde? Nej, jeg er ikke. Dabbas. Jeg skal ikke ind på den samme, hvis ham den anden går ind på den samme igen. 180. Ja, gør det. Og den er der gemt de ting, man har fundet nu, kan jeg se. For jeg har en boonie hat på. Det havde jeg ikke før. Der er en gasmaske. 180. Det er vel i bunden af det, ikke? Sikkert. Nej, der er 300 i bunden eller sådan noget. Og 200 i bunden i hvert fald i bunden. Der er 0 på 84. Jeg er på 180. Jeg mener også bare på 180. Jeg har 13 ende. Ja, så stod der også der om. Okay, jeg er så et lidt andet sted, end jeg var, da jeg crashede. Er du det? Jeg er lidt bagud. Jeg havde stadig en boonie hat på, så det finder jeg ud af. Men jeg havde også rykket mig, kan jeg se, så den har taget noget af det. Det skal være heldigt. Det må være øve at finde rifle. Crash igen. Og så det gemmer det. Hvor er det igen? Seriøst? Gå lige ind på deres hjemmeside. Eller deres... Det loader serveren igen. Jeg har ikke skrevet noget. På deres Facebook-side nu. Der er sikkert nogen, der hacker. Det er så belastet.
Og jeg er på vej ind. Altså er det en 145? Ja. Må de også gerne snart have det der front-system der. Men ja, det er stadig beta, der mangler stadig mange ting. 145, ikke? Jo, stadigvæk. iOS. Står du også. Og jeg startede samme sted som sidst. Og vi er 8 inde lige nu. Ja, det står der fint. Nå, lad os prøve igen. Juice. Juice er nice. Juice? Hvorfor juice? Juice er nice. Men det er noget nyt, de har tilføjet. Nej, juice. Det står der ikke. Nej, juice har været der længe. Måske er der noget andet juice, de har tilføjet. Måske er der tilføjet iced tea. Jeg starter lige ved sådan en zombie. Det er fedt. Det er nice. Der er også. Men jeg er lidt fristet til at gå igennem de der bygninger igen. Se om jeg finder endnu et magasin. Jeg kan se fly herfra. Er jeg så tæt på airfield? Ja, det er jeg. Ja. Det går så. Så er vi sgu 12 inden. Ej, det sker bare ikke, at der ligger en zombie lige der, altså. Jeg kommer forbi. Der kommer sådan over. Flere bandager. Fandt lige en bandage, det er ikke. CO1 vaccine. Eller C01 vaccine. Så er jeg på vej i den der bygning, hvor jeg fandt de der magasin. Så er der vand. Der var der mere vand. Og en bandage. Og en hat. Jeg har ikke plads til hatten. Det kan jeg have den. Nå. Skriver Anja, kom over. Du har en chance. Hvad nu? Du skriver mig. Okay. Der kommer også en zombie. Giv mig en chance. Please don't kill me. Og jeg sidder faktisk meget godt i en her. Okay, spil her. Min skærm, det er godt. Ej, hun kommer ikke over. Hvad med dig? Zombie. Zombien her. Så er der Anja. One zombie down. Har du nakket en? Yes. Awesome.
således. Jeg elsker indkøbscenter, det er sgu næsten ligesom juleaften. Fuck, jeg har mange penge, eller sådan noget. Ja, painkillers har jeg også en del af. Jeg har 6 painkillers og 2 antibiotics. Tænd nøjere på, altså. Jeg tror helt tiden, jeg hører nogle spillere. Mm. Nå, spurgte jeg. Kan vi ikke bruge de der CO-vacciner? Ja, du får fuld liv af dem. Jamen, jeg synes ikke, jeg kan bruge en. Hvad? Jeg kan ikke bruge den. Det er jo fordi, du har fuld liv. You have no toxin in your blood. Ja, præcis. Så har de vel lavet det. Nej, jeg tror ikke, de har lavet det endnu. Så bliver det så i patchen. Jeg tror folk, at det redder dem, når de skriver sådan noget. Især når man hedder I Touch Kids. Jeg tror han døde. Selv var en joke. Fuck, det der som vil bare ikke dø. Nogle har altså mere liv end andre. Fuck, for fedt. En flashlight. Must have item. Jeg har fundet det. Sygt navn egentlig at vælge. Binoculars, hvad fanden er det? Hvad? Har du samlet pina coladas op eller noget? Nej. Binoculars. Jeg er nødt til at kigge. Kan man smadre glas? Det tror jeg ikke. Ja, så kommer vi til hjem fra arbejde. Nå, men jeg er i Whitestone Mountain lige om lidt. Hvor langt er du? 2 sekunder, jeg synes lige, jeg skal spille. Jeg havde ikke det buskeløjer.
hvor langt var du, sagde du? Er der stadig en spiller, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det er. Du sagde, det var en busk. Jeg troede, det var den busk der, du troede, det var en spiller. Der sidder et eller andet på min skærm. Eller er det inde i min skærm? Nej, det er en af de der tordenfluer, der ligger inde i min skærm. Det er også inde i min fladskærm. Jeg tror kun, det var inde i min monitor. Hvor er det blot. Den er irriterende. Jeg skulle ved at være lidt lower end fuel. Jeg kan ikke rigtig sige, hvor jeg er. Jo, den der, den nederste safe settlement. Ja, der går også en vej, der går op til et T-kryds. Ja, det er lige der, ja. Er det lige der, du er? Nå, men så er du også lige ved at være der. Så er du nogenlunde lige så langt væk, som jeg er. Cirka. Hvis du ser mig, så lader mig at skyde mig. Godt være, jeg kommer til at skyde dig, men... Nevermind. Det skal du ikke tage som... Det er ikke noget offensivt. Hvorfor ligger der fucking mange træer på den her vej? Har de lavet håndgranater i? Det er ikke hvad jeg har set, nej. Jeg smider sgu lige flere. De skal jo bruge det der. Nej, jeg synes, jeg er lidt for tæt på den store by, til at jeg kaster en flare lige nu. Nå, men jeg kan fortælle dig så meget, at jeg kigger ud over søen nu. Lige om lidt. Okay, jeg troede lige da jeg kom op på den her bakke, jeg ville kigge over søen, men det gjorde jeg ikke. Ej, hvor er det fedt. Jeg er bare helt vildt med de her lyseffekter. Det er også nice. Du kommer vel ned på den vej der. Hvor er du henne? Jeg er lige nord for søen. Er du det? Yes. Nå, men jeg løber ind over nogle bjerge for at komme over til byen, så ses vi lige ud. Over nogle bjerge. Om jeg er sådan... Hej. Altså, jeg er sådan lige ved søens vand, du ved. Altså lige i vandkanten, eller hvad? Jeg er sådan tæt på. Jamen, jeg er lige til højre for søen. Så du er løbet sådan lige hen over den store vej, og så på vej over der, eller hvad? Jeg er på vej over den bakke, der. Mm-hmm. Okay, vel, jeg må kun se dig så. Er du ved søen? Prøv lige at blive ved søen. Jeg er oppe på bakkerne ved søen, nord for søen. Nå ja, så er jeg lige over på den anden side af de bakker der. Jeg er på de andre bakker. Altså, jeg kan se vejen. Okay, jeg kommer op lige nu. Han skal lige... Jeg er der næsten. Vi har 2 bandits på den her sø. Det er ikke særlig godt i... når man tænker på, at vi kun er 13 inden. Det er dårlig statistik. Jeg render med en kikkert. Og please, lad være med at skyde mig, ikke? Jeg kommer op på toppen af bakken nu. Jeg kan se søen. Jamen, du er nok oppe på den bakke derovre. Jeg tror faktisk, jeg godt kan se dig. Hvor står du? Prøv lige at løbe lidt. Jeg hopper. Nej, så er det ikke der. Jeg er altså på bakkerne nord for søen, vest for vejen. Ja, ikke? Jo. Jeg kommer op på den højeste bakke nu. Det er kraftedeme svært at bedømme. Lille top her. Skal jeg kaste en flare, eller hvad? Er det nej. Jeg skal lige ud sådan, så jeg kan se vejen. Hvor langt er du fra vejen af? Altså, jeg kan se vejen, men det er sådan et godt stykke alligevel. Jeg kan ikke kaste over, lad mig sige det sådan. Så tæt på jeg ikke. Jeg tror, der er sådan nogle træer, der dækker. Kan du se den der, eller hvad? Ja, okay. Nu ved jeg godt, hvor der er. Ja, jeg ved godt, hvor der er. Okay, cool. Prøv at gå frem, tilbage, ned, rundt eller noget.
Ja, jeg kan se en, der bevæger sig. Der har ham lige på kornet. Ej, kom nu bare ned. Men er du hen mod vejen, eller? Nu har jeg jo selvfølgelig ikke nogen flere. Kan du se? Og jeg har et kæmpe light, selvfølgelig. Kan du se det der kæmpe light, der lyser? Ikke rigtigt. Du skal også gå ned. Der er nogle træer, der er i vejen. Prøv at gå ned til din flere. Eller bare stop der. Så burde du kunne kigge over. Ja, jeg er bare... Kan du ikke se det? Jeg står heroppe og hopper. Der er ikke nogen kigger. Nå, det er derfor. Det er på grund af... det er fordi, at jeg har solen i hovedet, jo. Nå. Så jeg kan ikke se... Men jeg kan godt se, at du hopper der. Jeg prøver at lade være med at skyde i den retning. Jeg skal altså lige drikke og spise. Jamen, du drikker bare. Jeg sætter mig lige og kigger på byen. Det er faktisk ikke så forfærdeligt meget, de der kæmpe lights. Nej. Og spise... Jeg har faktisk ikke mere mad nu. Okay. Nå, jeg har lige spist min sidste instant oatmeal og drukket næsten alt min cola. Men du fortsætter bare hen mod byen derfra, ikke? Jo. Du kommer vel ikke ned til vejen, fordi så fortsætter jeg bare den her vej hen til byen. Det kan vi godt. Yes. Vi ligger lige og kigger på byen. Det ser fri ud. 16. Nå, så er lige kanten af byen. Det ser ikke ud til at jeg kan godt se, du kravler. Du er opdaget her, og nu er det helt. Ja, dig der går der. Nej, det er en zombie. Hvor er du henne? Er du stadig oppe på bakken? Ja, jeg er stadig på bakken. Jeg kan ikke se dig. En lortezone der. Jeg kan se dig. Skide hen imod den zone der. Der, jeg kan se dig. Og det er skavlet. Kæft, du er lille, altså. Ja, det er ikke en kigger. Har du en kigger eller noget? Ja, jeg har sgu da. Ja. Du ligger bare fedt, mand. Ja, så spotter. Jeg har sådan nogenlunde sikret, så der ikke er nogen bagved. Jeg synes ikke, jeg kan se nogen den der safe settlement vej der. Det er fint nok. Hvordan kommer du ned derfra? Hvad? Der er sådan rigtig meget en kant der, er der ikke så? Der er ikke noget der. Hvad fanden laver jeg? Nå, skal vi begynde at kravle lidt dernede af nu? Jeg er næsten nede i indkøbscenteret nu. Er det? Ja. Jeg synes, du sagde, du fortsatte ned mod byen. Usain Bolt, altså. Hvor hurtigt løber du lige? Så, ej, hvor vil jeg godt skyde. Og du er da også nede næsten ved hegnet nu. Ja, ja, nu. Jamen, jeg var jo 20 meter fra nu, altså før. Fuck, så. Der var ikke en skid der i hvert fald. Det kommer ikke op til, at der ligger en zombie der igen. Altså, de blokerer altid min vej. Jeg er født. Jeg nakker det faktisk godt. Der er også en, der signerer mig til at hvis den går ind i indkøbscenter, så bliver jeg sur. Nu dør du. Fuck dig så. Jeg kommer forbi. Nej, antibiotics, ja.
Hvor er du henne? Der er vejen i indkøbscenteret. Jeg prøver at komme, men der er sådan en vej, jeg skal... Jeg er inde i indkøbscenteret. Ja. Jeg er lige på den anden side af vejen. Det er efter noget mad. Der er ikke rigtig så meget derinde. Der har været det nogle bandager. En lommelygte. Flere bandager. Painkillers. Ingen skid der er værd. Der er faktisk ikke en bjældehandler. Ja, det var lidt trist. Hvor er du hen? Jeg kan se dig. Du render over ved en bus, ikke? Jo. Er det dig, der kommer der? Nej, det er en spiller, det er en spiller. Ja. Han har hammer på. Snak ham. Du kan. Hvor blev han af? Sikker. Han er der. Fuck, han har gun. Skyder efter mig. Ha! Sygt, mand! Zombie! Løb. Jeg løber ind i supermarkedet. Zigzag. Nej, det gør der ikke mere. Der er 3 der. Jeg tager min gun på. First person mode. Lort! Kører du? Nej. Skal vi løbe ud? Nej. Bare hop videre, og så hoppe op på den der, og så deroppe, og så... Sådan. Hvor er du henne? 2 sekunder. Du løb ud? Ja. Jeg har ellers indgangen her. Har du nakket? Ej, de zombier lever stadig, kan man lige med. Jeg sidder bare oppe på hylderne. Men jeg er klar, hvis han kommer ind, så nakker jeg ham. Så skyder jeg ham. Du siger til, hvis du kommer ind i supermarkedet, ikke? Sådan så, at jeg ikke skyder. Fuck, den er stærk, den her zombie, det er helt vildt, mand. Jamen, de har vist også... Er det ikke noget med, de har lavet... Altså, der vil være flere forskellige typer zombier. Han droppede sgu money nu. Hvad for noget? Er det dig, der er til bussen? Nej, negativ. Jeg har ramt ham. Jeg ser. Jeg ramte ham igen. Der er 3 spillere. Er der 3 spillere? Jeg sniper! Zombier efter... jeg blev nakket af zombier. Løb ind og tag min gun. Der var en, der lavede lige. Nej, jeg kunne også høre det lige så tydeligt, så det var bare en bug, tror jeg. Og det plat alle mine ting, der ligger der. Eaten by zombie, altså i min røv. Der var jo de 4 zombier, der var oven i hinanden, så det de alle sammen slog på en gang, stod jeg. Jeg faldt ned på de der hylder der. Han er en sniper. Jeg quitter lige hurtigt, og så tager jeg min anden mand, der kommer ind. Og håber på, at han er i nogen af nærheden. Fuck, man. I var jeg ikke givet at Var det plat? Var det plat? Jeg var så nice. Jeg havde 2 magasiner, sådan der godt der. Skal jeg tage kampen op, eller skal jeg trække mig tilbage? Det skulle da ikke, når der er 3. Han har en sniper, han den ene, og den anden har en gun. Og... Hvad var det, 145, ikke? Ja. Kom ind med det samme.
med min fede kebabmand. De sidder stadig på hjørnet. Jamen, jeg ved ikke, hvor jeg er med ham der fede kebab der. Jeg kan ikke huske det. Jeg tror faktisk, jeg er i Harbor City. Den der... Eller hvad den hedder. Boulder City hedder den. Jeg synes bare stadig, den er havneby. Ej, hvor irriterende. Har de set derovre? Overhovedet ikke. Jeg er inde. Hvor er du? Jeg er i Boulder City, ja. Øj, der er nogen, der skød. Jeg har ikke noget overhovedet. Ikke engang et melee-våben, så... lige nu hvor er du inde i Boulder City? Ja. Jeg fortsætter bare rundt om her, så de ikke opdager mig. Ja. Kom jeg op til dig. Do it. Fuck, der er mange zombier der. Jeg tror jeg går den anden vej. Fuck, der er mange spillere. Jeg skulle ikke have skudt efter ham. Eller jo, det skulle jeg. Altså, der er ikke så meget der. Han sigtede med en gun. Jeg vidste ikke, der var 3. Der var ikke rigtig så meget at gøre. Men det så ud af bagefter. Man tror, man har en gun, og så er man bare... you die. Der er man bare slet ikke. Ej, vi er enige om, der var flere, ikke? Jeg synes, jeg så 3. Du sagde, du var 3. Ja. Og ham den ene der, altså, han har både en gun og en hammer. Og jeg ved ikke, hvis det også er ham, der er en sniper, så skulle jeg måske ikke have lagt noget med ham. Der sad i hvert fald en på hjørnet af bussen, så er der en på det andet hjørne. Ja, ham på, der var 2 i hvert fald, så meget så jeg. Ja, fordi ham den ene på hjørnet af bussen, ham skød jeg efter, og så var der en fra et andet sted, der skød på mig med sniper. Så der var i hvert fald 2. Men ham den ene har ikke meget liv tilbage, fordi jeg har skudt på ham 2 gange. 3 gange. Ej, hvis han har halvt så mange bandager, som vi har. Ja, okay. Shut up. Du sørger for at holde dig i livbullet, siger det. Det gør jeg også. Jeg prøver at lede efter noget våbenværk eller noget. Men den er meget tom, den her by stadigvæk. De har ikke... jeg tror stadig, de arbejder meget på den. Der er ikke rigtig noget loot. Er det ikke det? Nej, ikke rigtig. Ikke særlig meget. Altså, der er noget, men... Ellers er det bare mig, der har kigget de forkerte steder. Men jeg synes, jeg har været i den her by et par gange nu, og... Jeg har ikke rigtig fundet det store. Men så igen, altså... Våben og sådan noget skal jo være rare, så... Ja. Det synes jeg, det har ikke været så rare igen. Jeg ved ikke, jeg har kun haft en gunner, en shotgun og så videre. Jeg har ikke haft det andet. Jeg har ikke haft skud til det. Jeg synes, jeg så en flashlight derovre. Det gjorde måske ikke. Nej, det gjorde måske ikke. Det kan ikke passe, der kun er en, der har kraftigt her. Nej, der render en til ud. Og det kan sikkert. Der er 3. Og den ene har også en AK. Ja, der var også en, der havde en rifle af en art. Det er rigtigt. Så det passer nok meget godt med de 3, du så her. Det er en bandit, vi har på serveren. Så jeg skal ikke se, om det var en af dem. Nej, det er kun de 3.
Spørgsmålet er bare, om de fortsætter lige røven af mig. Hvad de gør. Grøn boni, nej. Hvad har vi der? Jeg har en AK-74. Hvad skud? Hvad? 30 skud? Jeg kommer og nakker de der gør, jo. Fuck, hvor nice. No free space in my backpack. Jeg går lige til højre ben, at de går imod fuldt og city. Ja, medmindre de lige er kommet derfra, og de er på vej til campus måske. Kan du se dem eller noget? De rykker i hvert fald den vej. Gør den det? Hvis jeg nu rykker ind over bjerget, ikke? Jeg vil sige så meget, jeg er i vestdelen af byen. Boulder City. Vestdelen, jeg kommer heller ikke kun fra øst. Ej, jeg mangler noget. Og vi er 3. Så går det måske lige. I de ikke fucking meget. Jo. Med sådan en der, så har du jo fuldt mad igen. Okay, spørgsmålet hvilken vej jeg skal komme fra byen af. Spørgsmålet om jeg skal blive her, hvis de er på vej. Ellers gå stille og roligt mod øst, hvis der. Mod øst? Jamen jeg er lige kommet fra øst. Nå, du er gået fra øst til vest? Ja. Så jeg tror jeg bare bevæger mig syd. Jamen der kommer de jo. Jamen så sydvest. Så vi går ned mod sådan den der du kom fra, Justin? Det kan vi godt. Det var fint. Okay, så vent lige på mig. Hvor er du henne i byen præcis? Jeg er præcis i ja, altså i vesthalvdelen, men i østdelen af vesthalvdelen. Så meget tæt på midten. Nej, kan du se den der motorvej, der går midt over det hele? Altså den der går fra syd til nord? Ja. Ja. Den er langt væk fra. Vist. Fordi jeg kommer af den store vej, den kan du godt se, den store vej der. Der kommer fra øst af. Ja. Kommer du af den? Ja. Jamen så går du op på den og følg den hele vejen over til vest. Ja, fordi jeg går lige ned igennem. Nej, men det er jo op på sådan en bro, er det ikke? Nej. Den der fra øst? Er det ikke det? Er vi ikke enige om du er i Boulder City? Jo. Jeg mener, der er også en bro fra øst til vest, som fra nord til syd. Mange zombier. Jeg kan ikke zoome nu. Hvorfor kan jeg ikke zoome? Det er fordi, jeg har antibiotics i hånden. Kan man svømme? Nej. Ikke nu. Du kan ikke gå længere ud i vandet end til navlen eller sådan noget. Så stopper den bare, så der er sådan en usynlig mod. Men ja, der mangler helt klart at blive lagt noget loot i byen. Og der er virkelig tomt. Det er sådan 4 ud af 5 af de bygninger man går ind i, der er ikke noget overhovedet. Nå, jeg bevæger mig ud af byen nu så. Hvilken vej? Jeg er helt over i vestdelen.
helt over i nordvestlige hjørne af byen lige nu. Jeg prøver det. Jeg er faktisk helt ude ved vandet. Det er for en zombie. Kom ind, spæde. Jeg har en AK-74M, men jeg har ikke nogen hammer eller flashlight eller sådan noget. Så dø dog. Det synes jeg hørte den spiller. Nej, men dog. Hvor mange er vi end? 13 end. Ja, der er 3 på vej over. Men det der er med den del i Boulder City, hvor der ikke er noget loot, der er heller ikke rigtig nogen zombier. Man ser ikke en eneste zombie. Hvorfor noget? Så kan du prøve det. Virker det nu? Prøv det. Jeg sidder lige og... Men har du... Altså, jeg tror du har fået det ind? Hvad var det? Det er det. Det er opdateret. Jeg prøver det også. Så det der her. Ja. Nu, når du er ude, så efter sådan... Det kan vi snakke om, cirka en måned. Efter en måned, du kommer ind, ikke? Ja. Hvis du ikke bliver spurgt, så kan du så gå op til din igen, og det er ham, du går op til din sidste gerne, hvis du omsætter. Ja. Så sker der nok det, og det der står sandsynligt godt, så bliver du selv på selvbrug. Efter de du er fast. Men du skal bare gøre opmærksom på, at du gerne vil søge officeren af jer. Ja. Jeg skal nok sige til dig, det skal jeg vide, at jeg har noget. Og det bliver spottet meget, meget tidligt. Hvem der ved det? Ja. Og det skal man gøre sig opmærksom på, og så sagde jeg det der med at gøre en god praktik. Det har du så, der er ikke noget. Det ved jeg godt, jo. Så skulle det være sådan nok ja. Men lige snart du bliver spurgt om det, og du bliver godt til dine fortsatte, det bliver så skal du bede ham om at opsætte sig på tidspunkt. Men først efter I er færdige med tolkningen. Ja, først efter. Ja. Og så finder han ud af, men det kan også godt være nu, fordi du har gymnasiet, så skal du udtræde det. Og det kan man ikke sige nej til at gå til sig. Nej, det vil jeg heller ikke gøre. Det var bare en viderebygning, så jeg det ville så. Så hvis I kommer til at gå til socialskole efter din værnepligt, så skal du bede om at komme. Okay? Jo. Jeg får hele tiden noget lille lille, altså hele tiden noget oplysning om, hvordan man skal køre dig. Ja. Så er der meget, meget hurtigt dem. Det er jo det, jeg faktisk selv på standarderne lige. Så er der meget, meget hurtigt dem, der kan blive stedet sig til. Jamen det skal jeg nok gøre opmærksom på. Tak for. Så jeg går i ting. Det er i orden, vi ses i morgen. Yep. Jeg afsøger lige en lagerbygning. Can of ham. Fuck, hvor nice. Jeg tager ikke rigtig på mig. Det kan jeg sgu. Jeg er på den der hovedvej. Bare stik vest for dig. Jeg er ved den udmåling der. Ja. Når det er ham, og jeg er meget gammel. Ved du hvad, han er lige fyldt 50, ikke? Jo. Ved du hvad han tjener? Nej. Altså, nu har jeg jo mange til det. 53. Hold da sunshine, det er sæt. Men det er fordi, jeg har jo taget hele deres uddannelse lige til. Jo. Men som er 50 år, så kommer jeg til at tjene 50. Det er gode penge. Der er ikke noget, der hedder arbejde, det er jo ikke så lidt værk. Ja, selvfølgelig. Jeg har fundet en hammer. Der har fundet en bandage. Det er det eneste, jeg har. Jeg har godt brugt en større backpack. Jeg har kun den der small. Er det irriterende? Ja.
fuck nogen. Okay, jeg er næsten udkendt med byen. Altså, hvorfra? Ja, altså over mod dig. Altså i vestsiden af byen? Ja, næsten. Altså, er du inde i byen? Jeg er inde i byen, jeg er på vej mod vest. Okay. Altså, jeg er over midten nu. Okay. Jamen, jeg er sådan set lige... Nu er jeg trådt ud af byen. Nu er jeg på græs. Der er ikke en bjælle. Og jeg er sådan i den sydvestlige del. Ja, jeg er syd for... Der er ikke en eneste zombie i år. Nej, der er nemlig ikke nogen zombier. Der er kun zombier i den østlige del af byen. Kun i den første del. Ja, der var snart du kommer... der var sgu en Chemlight. Yes. Og det var så i den østlige eller vestlige del. Ja. Det eneste, jeg har fundet, det er nogle antibiotics og sådan noget. Var du inde i brandstationen? Ja. Var der har faktisk lige været inde. Der var ikke en skid. Der var en hat. Jeg prøver lidt. 2 hatte. De har refleks nogen. En reflekshat og en gasmaske, tror jeg. Du har taget gasmasken, har du? Nå, jeg har min hat. Jeg har sådan en nice cowboy hat. Det ligger et eller andet. Det ligger en hard hat her. Ja. Hvor fanden er det den der brandstation nu var henne? Nå, ja, altså når du kommer ned til enden der, så bare gå syd af vejen der til venstre, så er jeg lige nede for enden af den. Ja. Rulle ud. Husk at keep your head up. Ja, men jeg har bare lige for andre spillere. Jeg har lige lagt mig hernede. Så går jeg i first person, og så har jeg min gun på. Så jeg kan godt se dig. Hvad er det? Ja. Hvis du drejer ned den vej der. Ned for enden af den, så lige op ad bakken, så ligger jeg der. Jeg kan ikke se. Du ser, jeg går og leder efter dig? Ja, jeg kan godt se dig. Jeg kan ikke se dig. Overhovedet. Hvis du kigger på mig, så er det lidt til venstre. Jeg kan godt se dig. Vi bevæger sådan en skråt herovre. Jeg prøver lige at se, om der kommer nogen fra din ryg eller noget. 600, 600, der kommer noget derovre fra. Skal vi da prøve at tage den der airport, hvis det er? Jamen lad os tage den der Superior Junction til, altså på vejen. Ja. Hvor fanden blev du af? Hvor blev han af? Jeg kan se dig. Jeg vil gerne skyde efter dig, men jeg har ikke simpelthen dig. Ja, det var bare bag træet, det er derfor. Ja, men jeg kommer. Det er godt, det der mad der, ikke? Mhm. Har du ikke spist din tun der? Har du lige ventet lidt eller noget? Nej, jeg spiser bare nogle energivarer eller sådan noget. Bare der. Ja, jeg kan se dig. Så se min hat. Det er sådan en læderkopper-hat, mand. Den er fucking nice. Snot. Ha? Det var mega fedt. Har du fået en gun? Hvad? Har du fået en gun? Ja, der er hele her. Tilsen også, det må også være shotgun. Så se min. Yeah. Nice, done. Ah. Tag lige den der gun af. Ja. Nej, skal du ikke også. Så det kan jeg rende og slå. Jeg tager lomlygten på. Nej, det bliver du af. Det er godt, du har taget sådan nogle bukser med sådan en hvid stribe på siden, ikke? Er det? Det har jeg sgu også. Det er mega fælt. Men ellers er de meget mørke. Dine er blå. Ja. Det ser så sjovt ud, når man kigger op. Kigger op? Prøv at se på mig. Det ser simpelthen... pas nu på med det der bat. Jeg gik lige foran dig. Jeg går og kigger op. Tag det der bat af. Tryk backspace.
Jamen, det er dejligt. Skønt. Det får det rigtigt til det. Altså, hvis du trykker backspace, så er der bare ikke noget i dine hænder. Backspace? Altså slet knappen, du ved. Hvor sygt, mand. Nå, men det er jo lige den her vej. Det er jo den rigtige vej, vi løber. Skal vi løbe lidt? Kan du følge med mig over? Ja, jeg løber faktisk lidt langsommere end dig, fordi jeg har så meget i rygsæk. Bare pas på, at vi ikke falder ud over en kant et eller andet sted. Skulle lige passe. Ja, du løber forrest, så kan jeg nå bremse. Jeg løber sgu da ikke ud over en kant. Nej, gider ikke spurgt mere. Ellers er det bare... det burde da være... Nå nej. Nå. Jeg synes bare, at vi skulle være der nu. Det skulle vi så ikke. Der er lidt vej nu. Skal du følge med mig overfra? Ja. Jeg bare ikke bruge alt mit stamina, så hvis der lige pludselig kommer nogen, så skal man have noget stamina. Det er jo noget skider. Det kan du sgu da ikke med din sprederhavl der. Jeg ved, forestil dig. Altså, jeg synes, det er helt sygt så godt, det stjernehimmel, der er lavet her. Ja, det er ret nice. Altså, det ser sådan, altså ægte fedt ud. Ja, problemet er jo bare, at i DayZ er det jo fedt, fordi det er realistisk lavet, så du faktisk kan bruge stjernebillederne til at orientere dig, hvor du er henne. Kan man det? Ja, de har faktisk lagt den rigtige stjernehimmel ind, og den drejer med rundt og sådan noget. Eller ikke drejer med rundt, men den er placeret sådan, så hvis du faktisk kender noget til stjerner, så kan du finde Nordstjernen, og så kan du gå mod den. Ja, og bruge det som et kompas. Sygt nok. Det er ret fedt noget. Vi skal lidt herover, ikke? Hvor du vil. Hvor fuck er du, Miha? Jeg er her. Hvor er det hop? Jeg hopper. Prøv at kigge til højre. Til højre? Derovre. Jeg har slet ikke set dig. Hvorfor har jeg sådan en selvlysende rygsæk? Nu er du selvlysende rygsæk. Ej, du bliver så nødt til at spise noget super. Det her, det går galt. Nej, jeg er også lige ved Hvad du? Jeg venter lige lidt. Jeg har også en can of ham, den giver lige meget som 2, mener jeg. Så er der en antenne herovre. Nej, det er bare nogle træer. Ja. Men bygningerne er lige ud. Det ved jeg ikke, om du kan se nu. Nej, ikke endnu. Ja, jeg kan se nu. Ja. Jeg kan se, at vi går op på en bakke, så vi skal nok lige passe på. Ja. Skal jeg lige scoute med min super seje kigger? Nå, jeg har kigget sgu da på de bygninger om bagved igen. Det er jo over på... det er jo Airfield her. Hvad for noget? Du kan se flyene herfra. Eller jeg kan i hvert fald. Hvor kan du se dem? Hvis du kigger lige mod byen, og så bare længere. Forbi dem. Ja, det er du sgu da ret i. Eller et. By, ikke? Jamen, det er ikke er. Jo, det er det. Og det er Airfield, nemlig. Det er utroligt, hvor tæt på det egentlig ligger, men hvor lang tid det egentlig tager at gå derhen. Det er det samme med Boulder City der. Den kan man også bare se for lang afstand, fordi de der store bygninger sådan... Altså, jeg har jo sat det helt op, så jeg kan jo se længere, ikke? Ej, jeg scouter lige by. Gør det. Jeg lægger mig ned imens. Jeg tager lige en lur. Venter lidt med at spise mit mad. Ja, der er 2 zombier den i midten. Ja. En der går. Ja. Skal vi se ham med. Det er bare at se at komme derned, så det ikke er sitting ducks. Ja. Skal vi ikke hoppe over til det første hus? Lige her foran os? Ej, over på den anden side af vejen. Det derovre, det sorte? Og vi kan også komme ind i det andet. Ja, kan vi ikke komme ind i det lige foran os? Så skal du løbe over til det sorte, så tager jeg det andet. Ja, okay. Tjekker lige, om der kommer nogle ryggen. Jeg burde spise det der mad lige om lidt. Hvis jeg bliver skudt af en sniper, så det... Jamen, jeg ved det ikke. Der er en bug med den der vej der, så den forsvinder. Det er bare sand. Det er bare grus. Jo.
Tog du det hus derovre på den anden side af vejen? Ja, jeg tager det sorte, eller det er ved siden af. Jeg tror ikke, jeg kan komme ind i det sorte, kan jeg? Jo, det synes jeg. Nej, det kan man sgu ikke. Lad os tage det derovre for. Ja, det er lige ved siden af der. Det kan jeg godt komme ind i. Så kommer jeg over. For det er derovre på den side, hvor indkøbscenteret også ligger. Ja. Ja, det kan godt være, at man ikke kan komme ind, men der var stadig en liter vand. Og jeg har ikke plads til det. Men så er det godt, at jeg skal både spise og drikke nu. Og vand, det giver også bare så meget bedre. Det synes jeg egentlig er for meget fedt. At 375 ml vand, det giver meget bedre end en dåse cola. Mm. Og energidrik, nice, de giver godt. Okay, jeg har fundet noget sukker, så hvis du er ved at totalt død, så... Og en masse juice også. Jeg har fundet noget vand. Men jeg har ikke plads til noget af det. Sodavand. Nu skal jeg det sådan der. Og så tage de små flasker vand. I stedet for. Mere var der ikke i det hus der. Hvor er du hen? Jeg står over i det. Ja. Er der en zombie lige? Ja, det er der. Og der ligger også en der. Ligger der nogen der? Hvor er du henne? Jeg er lige på den anden side af hegnet. Hvad er den zombie, der står der? Nej, men jeg er over ved supermarkedet nu. Zombie så går den. En granola bar, jeg håber virkelig, der er en backpack, fordi jeg vil blive sindssyg nu. Det tror jeg nok, du... Nej, ikke nogen backpack der. Der er painkiller til Aarhus. Ja, du tapper, jeg har nogen. Der er en flare, og der er ikke nogen backpack på det plads. Jeg har ikke plads til noget lige nu. Så. Ja. Ja. Nå, du har medium backpack, ikke? Nå, lad os tage de to bygninger ved siden af. Så. Jeg foreslår. Hvad skete der lige der for lyset? Okay, det bugger lige nu. Nå, fedt. Hvad er der sket? Og det var bare, da jeg vendte mig rundt, så var der meget mere lys, som om det var dag lige pludselig. Jeg tror, du havde kastet en flare eller noget. Det sker bare ikke. Jeg kommer nok. Der er 3. Skal jeg lokke dem væk? Nej, jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan nakke dem. Jeg døde den ene. Døde den tredje. Jeg nemlig, det er ingen problem. Tager du bilerne? Ja. Det mener du simpelthen ikke. Hvad? Er der en zombie derinde? Ja, han dog nok. Nej. Der er en liters flaske. Den har jeg. Der er antibiotics. Og der er noget skud til en shotgun. Jeg har ikke plads til det, så hvis du vil have det. Ja, så. En ved siden af. Så tager jeg de der antibiotics der. Jeg tjekker lige ambulancen bagved. Tager du så de der biler der foran butikken? Ja, jeg har taget den der foran. Nå. Ser lige om der er noget her. Jeg synes ikke, jeg kan bruge. Hvorfor kan jeg ikke det? Er det ikke? Det er måske ikke det samme. Attach. Nej, det behøver du ikke. Den skal bare... Den finder dem selv. Jeg kan ikke attach. Eller? Jamen, står der ikke bare, du har flere skud eller noget? Nej, overhovedet. Nå, så er det måske ikke dem. Det er skille 20. Ja, måske. Nå, jeg har bare over på den anden side. Der er noget instant oatmeal her, hvis der. Nu er jeg hoppet over. Er du sikker? Ja.
painkillers. Kom nu en backpack for helvede, painkillers. Nej, ikke noget. 2 gange painkillers, det er det. Hvordan fanden kom du derind? Hoppet op på containeren og så hoppet henover. Ved du ikke det? Hvad? Ved du ikke det? Nej, overhovedet ikke. Man kan hoppe kraftigt med 27 meter her. I det her spil. Hvad gør vi så? Hvor sagde du det der instant open meter? Jeg har taget det, jeg har taget det. Du har taget det. Man kan nemlig hoppe igennem herovre, det fandt jeg ud af sidst. Og prøv at kigge bagved, der lå faktisk også noget sidst. På bagsiden. Bare ved containeren der. Et eller andet sted. Der lå en hatch sidst. Så det kan godt være, der var noget af det. Der var ikke noget. Sidst? Ja, det var her, jeg var her sidst jo. Ja, fuck. Med min sidste mand, ja. Det var her, jeg blev ved med at finde magasiner. Hvis der står attach... Ja, men det gjorde der også på mit magasin. Hvem var det, der skød? Nej, det var mig, der slog. For helvede. Det kunne jeg også på min magasin, der med pistol, men jeg skrev med nogen på chatten og spurgte om dem, og de sagde bare, at man behøvede ikke gøre noget, de bliver automatisk brugt. Okay. Så det kan godt være, de bare ikke passer. Nå, er det airfield eller noget? Er det ikke det? Jo. Så hvad? Gå hen over bakkerne. Hvad? Hvad siger du? Skal vi gå hen over bakkerne? Ja, sådan rundt bagom, eller hvad? Rundt bagom, sådan langs vejen? Ja, vi skal ikke bare til den over bakken. Kan vi tage den over? Jeg gider bare ikke falde ned og brække et Men det gør du ikke. Man kan virkelig falde langt, og man brækker ikke noget endnu. Det har de ikke sat ind endnu. Så du mister bare liv. Jeg tager lige mit våben af. Jeg er lige her. Ja, hvor? Og der. Det ser altså dejligt ud, her. Det var ikke noget problem. For så tænker jeg, at vi kan tage Airfield, Hidden Forest og så Lawn Tree Farm. Ja. Lige tage den der rundt om. Hvor det er meget godt, vi tager Airfield i mørke. Ja. Ja, det skulle det derovre, vi skal. Eller hvad? Det kommer jo an på, hvordan vi vil tage det. Ja, det kommer lidt an på. Det er ret stort. Hvad? Det er ret stort alligevel. Det er lige så langt langt som den højere om det bjerg der. Højere så vi kommer bagfra. Jo. Det vil godt. Hvor er du der? Nemlig jeg, der er ingen problem. Jeg tror det bare, at Time Shock kommer frem der. Nu fjerner den der, kunne jeg komme til at trykke af mig? Nej. Jeg har faktisk aldrig skudt med et våben endnu henne. Har du ikke? Nej. Jeg har altid været for bange for at blive opdaget. Ja. Nej, så har jeg heller aldrig haft et med magasin. Jo, nej, det er faktisk liv. Men det har næsten altid nogen skud. Jeg har godt fundet en pistol uden nogen skud i, det var ret. Jeg tænkte, hvor skal vi gå hen over de bakker der? Den vi lige passerer nu? Ja, dem vi er altså på vores venstre hand der. Og jeg tror bare, at de er svære at komme ned af. Ja, det er selvfølgelig. Det kan være rigtigt nok. Det kan også godt være, at vi bliver sådan lidt set, hvis vi står deroppe. Ja. Er der nogen? Kammer. Jeg har taget spurten. Yes. Han spurter. Usain Bolt. Mangler du noget at drikke? Nej, jeg har faktisk 2 af 1 liters flaskerne. 1 Electroaid, som bare er hjernet. 1 energidrik og 2 små flasker vand. Så jeg har masser af drikkelse. Hvad med foder? Foder har jeg intet af. Men jeg har bandager og antibiotics og painkillers. Men jeg skal have en større backpack. Hvad er din madstamina? Ja, okay. Jeg har masser. Godt. Jeg har overhalvt på begge to. Sådan albuehøjde. Ja, der er jeg faktisk også lige med mit foder.
Nå, skal vi se, der er nogen, der holder øje her ved indgangen. Er der noget, du kigger med din kikkert? Super sej kikkert, jeg kigger. Kigger du nu? Jeg kigger nu. Hvor er det platte. Animationerne for mig, der har du stadig kikkerten nede ved benene. Sådan holder den dernede. Ja. Ja, det er ret dårligt. Du går lige ind foran mig. Det er ikke rigtigt, jeg kan se nogen. Eller ikke oppe i tårnet. Nej, er der tårn? Ja. Nice. Ja. Så lad os prøve at komme derhen af. Sender du lige en flashlight eller et eller andet? Kaster en flare? Ja. Eller bare holder den, mens jeg løber? Ja, lidt animation box her, kan man sige. Hvorfor henne? Ja, eller hvad er det? Jeg kan se igennem bjerget her. Og så kravler du eddermame til på bjerget. Du løber helt derovre. Prøv at se det her. Kan du ikke se det der? At det er sådan delt op i 2 flager nærmest. Jo. Og så kan man se noget under her. Der kan man faktisk gå. Ja, det er sgu da rigtigt. Det er sådan nogle ting, der er nogle steder. Sådan er det. Nå, det gør man skulle gå i first person. Jeg har ikke set nogen. Zombie. Zombie hvorhen? Det der er en bag her. En bag her. Tager vi bare hovedindgangen der eller hvad? Skal vi tage tårnet til at starte med, så vi går højre rundt på basen? Hvor er du hen? Du er der. Jamen jeg kan bare godt lide at holde mig i skyggen. Jeg hader når vi kommer herud. Ja, men det er jo heller ikke, men når vi kommer ind. Nå, det er bare sådan, så der ikke sidder en eller anden gøjle oppe i det. Ja, okay, det skal det. De der 2 lys dernede. Kan du se sådan 2 lys, der bliver ved med at blinke sådan? Over en bus eller sådan? Ja, sådan noget agtigt. Ja, helt teknologisk det der. Sådan, lige snart, når jeg bevæger mig rundt. Så nogle gange så tænder de, nogle gange så slukker de, jeg ved ikke lige hvad det er. Men det er sådan lidt overalt, synes jeg. Jeg tror det er bare den bug, sådan en grafikbug. Lige inde bag hegnet, der står altså nogle samlinger. Ja. Jeg er som en chok frem nu. Godt, kom ind. Bare tag min hammer frem. Der var ikke noget der, det kan man ikke komme ind i. Hvor er du henne? I begge der. Åh. Skal vi gå højere om her? Ja. Skal det. Zombie er på vej her. Han stoppede. Jeg tager altså kravle her forbi. Jeg skal ikke møde noget af at løbe rundt her med en masse zombier efter. Ja, men vi skal, det er sådan en hurtig ind og ud igen den her, fordi at der kommer helt sikkert mennesker herhen. Men mindre looten selvfølgelig er dårlig her, det skal jeg ikke kunne sige. Hvad? Jeg ved ikke om looten måske er dårlig her, altså de heller ikke har fået fikset den endnu. Eneste vi har zombie, det er ham der står lige ved siden af bilen der. Ja. Der er også en på den anden side af hegnet. Så vi skal være tæt på det hegn der. Eller det er vel fuldstændig ligegyldigt egentlig. Han løber vel bare rundt om. Ja. Men han attracter vel ikke ham den anden zombie, hvis han kommer efter os nu, vel? Ja, falder fra. I tager et skud. Du skyder ikke, man? Ham den anden, han reagerer ikke, så det er fint. Nu kommer han jo ind om gøjleren der. Og han glemmer os anden gang, ikke? Hvor kommer han ind her? Zombie der går over mod dig. Ja, jeg har set det. Han kommer kraftigt med løbende hele vejen. Jeg nakker ham med hammeren. Okay. Må han komme her. Nakker ham med hammeren. Nej, han stopper der. Der glemte han den. Okay, irriterende sted at stoppe.
Vi skulle gå uden om det her hegn. Ja, jeg vidste heller ikke, det bare var en parkeringskælder det her. Nej, han har ikke glemt mig endnu. Det er bare fordi jeg står heroppe. Jeg kan ikke komme herop, det er derfor. Sådan der. Robbede han noget? Nej. Han har en guldkæde på. Han er sådan en army en, ham her. Derfor han var så hård som det var igen. Kæft, han skulle have mange slag. De der 2 lamper dernede, det var kræfter med lamper. Øjen. De lamper nede på det hus dernede. Hus. Bag bussen. Ah. Nå, men der er også noget fly derovre, Niels. Hvad gør vi? Hvordan klarer vi det her? Hvor fanden ser du lamper hen? Der er lamper på det hus der. Det er den lille hytte ved siden af helikopteren. Der er lamper på den. Der er sgu ikke lys i dem. Om det er der så. Men det kan du måske ikke se nu. Men over til venstre, der er et fly. Ja, det ved jeg godt. Skal vi derover først? Det kan vi vel godt. Men skal vi over til helikopteren her først? Jeg tænkte, skulle vi ikke bare tage den her til at starte med, og så snige os udenom? Hvad for en? Altså airfielden til at starte med, og så slutte dernede, og starte af. Ej, det er sgu for farligt at slutte af helt dernede. Er det ikke? Jamen jeg tænker bare, at vi tager den sådan fra højre til venstre, sådan så vi går syd mod Hidden Forest. Når vi er været nede hos det fly? Ja, så gå tilbage igen. Ja, altså op til airfielden, ikke? Ja jo. Okay, jo, men det var der. Det skal det. Meget åbent. Ja, der er ret åbent. Det er en lortevej, vi tog rundt, jo. Det var dumt. Fuldstændig. Vi skulle bare komme ind der. Vi skulle komme ind der. Vi har taget over bjerget, ikke? Men vi skulle komme ind der i stedet for. Hvad? Vi skulle komme ind her på det her fly her. Mm. Og så skulle vi bare have fulgt den anden side derovre. Skyggen derovre i træerne. Og mit mad og vand er lige begyndt at løse. Vand har du sgu masser af. Jo, men... Altså, jeg har også masser af mad indtil videre. Altså, jeg har ikke masser af mad, men jeg har stadig. Har du ikke de der energivarer eller et eller andet? Nej, det er energidrik. Ja, nej, det giver vel også lidt mad. Men det går nok lige nu. Jeg går altså lige for resten af det. Ja, det går også. Vil du have det der instant open heal, inden vi går videre? Ikke lige nu, fordi jeg har alligevel ikke plads til det, så... Hvis bare det bliver slemt, med det samme, jo. Hvis det bliver slemt. Nu skal jeg se, om der er noget herinde, jo. Det kan jo lige så godt være. Ja, vi kører godt fra. Ikke agtede mig bare at komme ind. Kan man kravle ned under der? Jeg tror, man skal gå ind på bagenden af. Men der er bare hul her. Ja, det er godt. Der kom 14 spillere på søgeren. Ja. Men jeg tænker, altså hvor mange har pistoler og sådan noget med sig, når de tager på fly? Jeg tænker backpacks. Ja, der burde være backpacks, men spørgsmålet om der overhovedet er noget loot overhovedet. Der er en zombie, så der må også være loot. Hvor? Zombie der foran mig, lige foran mig. Foran dig? Ja. Du står... Jeg har lige hoppet op i sådan halvt op i flyet. Var ind igennem det hul der? Hvad for noget? Hvor er du nede inde, så? Altså jeg er på højre side af flyet. Der! Kig til højre nu. Og det er... Ja, foran mig er der en zombie. Jeg kan godt se dig. Det er ham, der går det, ikke? Jo.
Er der noget deroppe? Kan... Ah. Du tager den bare. Iskold er du. Jeg tror ikke, der er nogen grund til, at du kommer her. Hvor du er? Bag of chips. Kommer der sgu en anden zombie også. Ja, der var ikke rigtig nogen grund til, at du hoppede her. Jeg prøver at hoppe herop. Og spilder tid. Ja, jeg tager bare lige den der bag of chips, det er sådan set det eneste. Ja, bare spis. Det gjorde du. Døde ikke? Nej, faldt bare ned. Den gad ikke at hoppe. Det, jeg synes nogle gange, det der hop, det bugger. Fuck, der er mange zombier. Hvad sker der, mand? Nej, der er ikke en skid her. Ja, jeg tager den der bag of chips, så smutter jeg ud igen. Har du ja. Har du halen? Nej, overhovedet ikke. Ikke nu. Jeg står sådan nede i midten, så er det sådan der zombier. Og sådan painkillers, det var så det. Bag of chips og painkillers, det var det, der overlevede flystyrtet. Nå, jeg tager min energidrik, og så spiser og money igen, du? Hvad? Jeg har ikke set de der money der endnu. Okay, eller bag of chips hjælper ikke en skid. Nå, jeg er lige bag dig. Jeg har lige taget nogle bandage. To som vi har snakket lige heroppe. Jeg tror, der ligger loot rundt omkring. Hey, det der, den politimand-zombie. Ja. Snakker du ikke om, at... Jo. Jeg tjekker lige flyet. Prøv lige at attract ham der. Jeg får ikke noget loot fra de der. Var det plat? Der var ikke en skid? Nej. Der var ikke noget mave? Ikke en. Er tilbage til... Ja. Skal vi lige nok ham der? Ja, så er det på. Tager du ham, eller skal jeg tage? Jeg kan godt tage. Der er to. Jeg kan høre en her også. Det er bare back. Og hvis du tager ham til venstre, så skal jeg nok tage ham til højre. Okay, der er to herovre. Fuck. Jo. Der står også en lige under vingen her. Nå, vi fik ham der. Bare pas på, der kommer en zombie lige mod dig. Han har set. Jeg har nakket 27 zombier nu, altså, og jeg har ikke fundet nogen penge. Der kommer mange zombier, okay. Der kommer mange gående fra skoven af. Hvad sker der for det? Det er vel alle passagererne. Hvad kan der være på sådan en? 500 passagerer? Jeg kommer konstant for det. Hvor er du henne? Jeg er løbet derhen. Jeg er på højre side, venstre side af flyet, når vi kigger imod airfield. Ja, det er også. Jeg er inde i alle de der buske og træer og sådan noget. Er det det? Jeg er inde i de der, dem der er knækket på grund af flystyrtet. Det er også mor. Kan du se mig? Overhovedet ikke. Jeg står og hopper oven på sådan en gren der. Overhovedet. Nå. Hvor er du hen? Jeg er næsten. Jeg er ved spidsen af flyet. Okay. Der. Ja, okay. Jeg er bag dig. Jeg er længere bagud end dig i hvert fald. Jeg er bare længere til venstre. Jeg holder mig over ved træerne, tænkte jeg. Jeg bliver nødt til at låne noget mad lige om lidt. Fordi at... Man er ikke lige nu, men... Det går nok ikke længe. Der er ikke en bjælle med airfield. Hvor er du der? Jeg synes, vi skulle prøve det nu. Jamen, hvor er du hen? Jeg sidder oppe ved spidsen. Det? Ja. Ja, men vi skal da derop nu. Jeg holder mig bare herovre.
Hvor meget med har du? Sådan knæ. Og kom lige over til mig. Jeg kommer over med dig, hedder. Ja, ikke? Hold nu mand i skyggen. Snutte. Kan du ikke se mig? Jeg er her. Løber du på venstre side af mig? Nej, jeg er bag dig nu. Hallo? Jeg kan ikke se dig. Du skal ikke blive ved med at løbe væk. Jeg kan simpelthen ikke se dig, nu står jeg heroppe. Du forsvandt fra min skærm nu? Nej, du lægger ned. Ja. Okay, prøv at se her. Der var jeg ved at trykke i. Kom lige over. Lige nede foran mig. Kan du se den der? Yes. Den forsvandt. Ja? Ej, undskyld. Nu er det plat. Ja, det er okay, det hjalp lidt, men den blinker stadig. Men sådan jeg har ikke meget for at give min tun væk. Vil du have noget? Nej, det går. Altså nu har jeg helt op til hænderne, så det jeg fik dobbelt så meget som før. Blinker den allerede siden? Ja, den blinker faktisk der. Mit vand kommer så også til at blinke, men det er sådan lige omkring halvt nu. Men det går, det har jeg masser af. Jeg håber lidt på det. Skal vi over på den anden side af hegnet, inden vi bliver låst inde egentlig? Det ved jeg ikke. Kan vi komme ind senere? Det kan vi nok. Nej, det tror jeg ikke, vi kan. Er du sikker? Må det ikke, vi kan komme ind senere? Jo, der er en låg, der er jo. Det må der være. Der er endda et hul lige der. Hvor? Lige sådan 30 låger frem. Så er der en bil, der er 16. Raffen nede mig. Stadig en bandit. Det står ikke den samme bandit. Kan jeg så fortælle dig. Man kan også... der er også noget, der hedder Lawman. Der er bandit neutral og Lawman. Vidste du det? Lawman? Ja, det er hvis man nakker banditter. Ja, lige præcis. Og kun banditter. Jeg har ikke set en eneste. Jeg har set på zombier. Skal vi tjekke de der helikopter ud i? Ja, det er det jeg tænker, om vi skulle over til den helikopter, vi var ved før. Det ville være ærgerligt at misse noget lige pludselig. Hvis der så faktisk lægger noget godt. Jeg tror bare ikke, det gør. Jeg tager lige en painkiller, så kan jeg lige komme op på fuld liv, tror jeg. Ja, det passer det. Jeg faldt jo ned før. Nej, jeg faldt ned. Deroppe i flyet der. Mest er lige ned til skuldrene. Så det var lige... Skal vi så tage det der air-tower til bagefter? Ja, så er det eller også helikopterne. Ja. Helikopterne og air-tower. Ja. De 2 towers der. De 3 towers faktisk. Og så går over på den anden side og tager hangaren bagefter. Ja, og så fortsætte væk den vej. Ja. Kan man komme ind i hytten, tror du? Nå, er det så lukket ud. Tjekker du helikopteren, så spotter jeg. Ja, så prøv lige at løbe venstre om den her hytte der. Se om der er noget. Der er med mange zombier. Ja, jeg kan godt se det, da jeg lige kigger derhen af. Kæft, mand. Der var... Danger infected. Hvad? Der var ikke noget som helst. Ingen skid. Ikke engang en krumme eller noget. Var der noget der på den anden side af hytten? Overhovedet. Ja. Er der en, der lige er død, og vi ikke har nogen skud? Nej, så kan det ikke være her. Eller sådan en død zombie. Jeg synes bare ikke, jeg så nogen løb totalt sygt rundt. Nej, præcis. What? Nå, jeg kan use painkillers på dig, det var faktisk meget sjovt. Er det? Ja. Og hvis du er den fremme? Kan jeg så egentlig også use? Ja, det kan jeg sgu også på dig. Nå, men du har fuldt liv, ikke? Ja. Jo. Så gider jeg ikke at spille på at prøve. Se hvordan det fungerer. Tjekker du helikopteren? Ja, der var ikke noget. Jeg kiggede først lige ind i den. Der er ikke en skid. Skal vi gå derop, eller? Ja, det synes jeg. Bare der ligger den der ganske. Ja, der har ligget det ene sted der i den der... Der hvor et politistationen også var, kan du huske det?
Der var også lidt her tower, og der har jeg faktisk lægget lidt derop en gang imellem. Nogle chips eller noget. Så jeg forbrænder faktisk mere på at gå derop. Ja, det gør man sikkert. Nå, kigger du, så gider jeg ikke at løbe derop også. Ja, jeg jeg springer bare ud over ved. Ja, faldskærm. Der ligger en medium backpack, du. Hvor det er plat, jeg lige har løbet halvvejen op, og så løber jeg halvvejs. Hvor er det ikke grineren? Nå, men står jo i det åbne og spot. Hvorhen? Alle hangaren, de er åbne. Øj, det tegner godt. Nå, jeg kan ikke pikke dem op. Nej. Jo, det kunne jeg sgu godt. Jeg har sgu plads til den her. Men nice. Nice. Så kan jeg også have noget mad. Så smider vi den lille. Næste mission er vel tower? Næste mission er tower, ja. Ej, jeg drak noget vand. Hey. Jeg skal snart have noget mad igen. Har du kigget her, Mækker? Ja, jeg har kigget rundt. Jeg kan stadig ikke se noget. Spiller heller ikke bagved os. Godt nok. De har set mit cover her, der tænkte, det var Indiana Jones. Fuck, det er lort, mand. Det er vi ikke slås med. Han er også væk. Han har en pisk. Hvordan gør vi det her? Det er bare lige ud lige nu. Ja, der er 2 zombier lige foran dig. Lige foran. Han går ud til siden. Ja, det passer lige med, at vi kan snige os ind i midten her. Som det ser ud lige nu i hvert fald. Der er 4 hangar, vi skal kigge ind i. Og et hus inden, man. Der må være et eller andet. Ja, det er godt. Man kan også få lyddæmper til våbnet nu. Ja. Det er jo ret. Rødpunktsigte og sådan noget kan man vist også få. Hvad? Kan man vist også få rødpunktsigte og sådan noget. Der var ikke noget på den her nu. Laser har jeg også set. Nice. En zombie derovre ved militærbilen. Ja, man ser. Og tag til mig, jo. Ja. Hvad finder du? Hvad for noget? Der er en zombie. Nå, hvad jeg finder eller noget? Ja. Finder noget spændende. Jeg har ikke set noget nu. Jeg håber lidt på, at der er noget helt oppe i toppen. Bare noget mad. Hvis du går op, så står jeg sgu også. Der er noget der. Can of tuna! Fuck, hvor perfekt. Og noget vand. Jeg prøver at gå udenfor, lige så snart jeg har taget min can of tuna. Nice. Jeg løber venstre om. Jeg spurgte. Det vil jeg gøre. Og ikke en skid andet. Enten at du opdagede, ellers ved jeg ikke, hvad der sker. Hvorfor? Der kommer en zombie løb. Ja, men det lød på den der zombie, som om at jeg var opdaget. Men kommer han op eller hvad? Ja, jeg har ham på trappen. Nå, jeg er også på trappen klar. Jeg blev slået. Er du slået? Ja, jeg tror jeg... Jeg gider ikke usynlig zombie her. Mistede du liv? Ja. Har du nakket ham nu, eller? Nej, jeg står sgu stadig og slår på mig. Så døde han. Nice. Jeg tror det var fordi, at jeg stod lige ovenover ham. Nej, der blev jeg kraftigt slået igen. Det er det samme hjørne, jeg bliver slået i. Jamen, så kom du ned derfra. Skal ikke miste liv. Nej, altså det er det samme hjørne på vej ned ad trapperne. Så når jeg når hen i det hjørne af bygningen igen, så mister jeg liv. Og jeg tager nogle painkillers. Lige der, ja. Lige ovenover den zombie der. Der mister jeg liv hver gang jeg kommer hen. Okay. Fuck. Hvad gør vi? Ja. Lige ud. Pas på ham der derovre. Løber vi højere om her? Ja, ikke? Det lyder til at være det smarteste valg.
Også fordi du stormer rundt, jo, du støjer. Ja, det er fordi, at jeg kom op i en højde, tror jeg, og så var jeg tæt på ham. Eller et andet, der ja, du gik lige ovenover. Ja, jeg skal tæt på. Nå, det er op. Skal jeg tage den, og så... Det er op, så lige stå hernede og lege med zombien nu. Jeg går op, jeg er bare lidt hurtigere end dig der. Der er mange. Jeg tror, der var en zombie, der så mig der. Ja, det var flot. Og 2. 2 lige fra. Ja, det er på op, hvis det er. Ej, der var... Og den ene kommer vist. Jeg løber op. Gør det. Da du sagde, jeg tror du opdagede, der troede du mente en spiller. Så fik jeg altså stress på. Og så har du dem eller noget? Jeg har mere op, i hvert fald. Ja. Skal vi nok mere på trappen, eller? Jeg tør ikke rigtig at nærme mig. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan tage nogle af. Hvor er det? Der var en. Og han droppede et eller andet. Og 2. Ej, fuck, jeg slog dig der. Hold da væk. Sådan der. Jeg skal se, hvad den droppede. Det er money! Det er til mig! Det er sådan money ser ud. 72 dollars. Jeg fik 68 nu. Nå, painkillers. Du er tæt på at dræbe mig der. Jeg har slået dig ihjel, hvis du har gjort det, Mira. Nej, du har været død. Har du været rundt her og tjekke så? Ja. Nej, det har du så ikke, der ligger så stadig noget her. Nå, ja, det har jeg faktisk. Nej, der har jeg ikke været. Hvad det var et bærmærk. Men hvad fanden var det? MR-mærk, kan du sige det? Ja. Nå. Eat, måske. Hvad jeg fik fuldt mad. Ej, nej. Så er det ikke en Mac? Jo. MR-E-Mac. Skal vi bare gå herover venstre? Jo, men jeg tænkte, om vi lige skulle gå ned til det helikopterkørs. Nej, det skulle de ikke. Nej. Det skulle de ikke. Ja, vi går over til den bygning der. Det passer lige med et hul her, vi går igennem. Jeg spørger zombie går over mod dig. Hvad for en? Den der, den går sgu væk fra. Begge to. Ja, den går væk. Og den der, den er stoppet. De er begge to stoppet. Højre om, ikke? Jo. Kommer en zombie gående meget hurtigt på højre side. Som i, jeg bliver opdaget? Som i, at nej, men måske gå på hook. Så kan vi snige os forbi ham her. Skal jeg tage en venstre om så? Jeg kan tage en komme på det. Han kommer tilbage nu. Sådan der. Ja, hvis jeg tager op, tager du så ind? Ja. Hvor er du henne? Nu kommer der. Ja, jeg går op. Jeg går ind. Der er et baseball bat. Og en zombie. Det kan jeg høre. Har du noget? Ja. Jeg tror faktisk hammeren slår hårdere end baseballbat. Hvor er det godt? Fik du ham? Ja. Nå, jeg drikker lige noget vand. Sådan, så er jeg fuld vand. Jeg drak lige sådan en liter der. Ja. Jeg kan ikke komme ind ad døren. Nå, sådan der. Hvad for nogle rum har du tjekket? Alle sammen nu? Ja, jeg mangler kun lige det der, du er inde i. Nå, der er ikke en tid. Vejtager. Bagved her. Vi skulle tjekke. Ja, det skal vi. Nej, det er der ikke. Der er, men det kan du ikke gå ind i. Det der kan vi komme ind i. Hvad med militærbilen derovre? Jeg tjekker lige militærbilen. Der er containerne. Og nogle af dem, der er nogle gange loot i. Jeg tjekker lige rundt om militærbilen her. Der var ikke noget. Ja, containerne er der nogle gange loot i, det er rigtigt. Har du taget, er du i gang med den container bag den blå der? Ja. Jeg fandt en bag of chips. Den kan jeg så ikke tage op. Vil du have den? Gerne. Hvor er du henne? Jeg er
Der hvor du gik ind i containeren. Nu er jeg oppe på en lastbil. Op på en lastbil? Yes. På en zombie ud foran et hegn. Her. Hallo, Batman. Ja, jeg er på vej. Det er ham backers tip, den. Nå, jeg tror det tog den selv. Nej, jeg har den ikke. Jeg har en glas. Jeg spiser den skulle komme det samme. Jeg har den alligevel med magasin også. Nice. Nej, jeg har et magasin til dig. Vi har over den. Hvad? Har du et magasin til mig? Ja. Fuck, nice. Det tror jeg. Prøv at se, du kan bruge det. Ja, jeg kigger. Stanek 30. Må ikke? Hov. Det var sådan noget med, at man kunne trykke F6. Jeg går ind i den første hangar. Ja. Nej, jeg kan sgu ikke bruge det til TM16. Bare gem det. Eller, ja. Jeg kan det. Yes. Der ligger ikke en skid. Jeg tager den næste. Hvis jeg ikke kommer igennem her. Kunne jeg? Og igennem der. Og nu er ikke noget der. Pas på zombie, der ligger noget der på højre side. Tager du højre side? Ja. Tjek også lige politibilen derude. Det var der jeg fandt mit våben faktisk. Det var på bagsædet af politibilen. Ikke. Pas på zombie. Ja. Der er ikke en skid der. Der er en hammer, den skifter jeg skal lige ud med Facebook. Ja. Det kan godt være den skader, men det kan også godt være at du har mere range, tænker man bare du. Det kunne da tænkes. Der ligger noget der. Can of tuna. Nice. Det kan være en zombie. Ja. Jeg tror... der ligger noget der på sengen. Der ligger meget inde. Der ligger en kikkert. Eller andet. Det kan jeg godt se. Den tager lige. Nej, det er bandage, det der. Jamen, jeg har den her. Jeg kommer til at tage kikkerten op. Og jeg dukker mig lige, for jeg ved ikke helt om de der væg, de fungerer til den zombie der. Det er jo. Painkiller også. Og can of tuna, tror jeg igen. Hvor meget har du af det der mad? Jeg har 2 tun, og så har jeg et instant. Okay, jeg har 2 tun nu også. Der ligger jeg. Nice. Jeg har den der, den sætter jeg lige op på min... der. Ja, Hvorfor er den der zombie der? Den larmer utrolig meget, men den er her bare ikke. Er det ordentligt at tage vandet her? Ja. Nå, helt forgæves var det der, ikke? Nå, det må være herinde, sådan der. Lort zombie der. Ja, der også. Kommer der. Ui. Er det hammeren, der laver skydelyd? Det kan godt. Hvor er du henne? Jeg er lige bag dig nu. Er du sikker på, at det kan være hammeren? Den sagde sådan... Tjung. Ja, men det har været hammeren. For det er det, jeg troede også var skydelydet. Det lyder som sådan en silenced gammeldags spil. Skyde. Og der er en zombie lige der. Ja, så godt. Jeg slår faktisk hurtigere med hammeren. Gør man det? Ja, godt. Det lyder som om den druknede, den der zombie der. Prøv at stå med noget. Skal vi lige gå over til de her container derovre og se om der ligger noget rundt om? Ja. Og så er det vel egentlig det. Så kan man sikkert gøre det igen, så der spawner nye ting. Nej, jeg gider ikke gå igen. Ved du sted? Yep. Der er lige den zombie der i år. Ja, vi kan egentlig gå ud her, kan vi ikke? Der er en hvem skyder? Bagfra? Jeg har set det. Jeg har ikke set ham.
flere. Fuck, de er mange. Vi har, hvor er du henne? Jeg ligger bag en container. Okay. Yes, det er ikke. Der er mange. Løber vi bare? Gør vi det? Det bliver vi næsten nødt til, kan vi ikke? Jo. Bare tag løbet. Jeg dækker det. Ej, han kommer. Ej, han... No! Skød han der? Så en bag din container også. Jeg blev nakket! Nej! Pis! For satan da. Ja. Ja. Jeg fik den ene. Hvad? Jeg fik den ene. Jeg har 9 skud tilbage. Det var også mange skud. Jeg skulle bare dø. Nej, noget lort. Fuck. 2 skud. Hold da lige. Ellers jeg har en shotgun jo med Jamen han står lige der. Gør han det? Ja, de bevæger sig tættere på. Au. Det er jo. Ja, I tager lidt painkillers. I har kraftet hvor mange skud. Nej, jeg havde en hel masse gode items og alt muligt. Jeg ramte ham. Jeg kan ikke gøre andet og spurgte ud i ham med min hammer. Der! Banzai! Han har ikke ramt mig endnu. Nej! Jeg var lige foran ham. Jeg døde lige foran ham med min hammer. Han ramte mig ikke med den der gun der. Han havde ikke flere skud til sin rifle. Jeg hoppede sådan en zigzag. Jeg har det på bånd. Så du kan se det. Fucking retard, man. Og det er sikkert sådan nogle 12-årige små børn, der spiller. Men det er ham der, Cooper Cadet, jeg blev nakket af. Det er ham den eneste bandit, der var der. Hvordan kan du se det egentlig? Der står killed by Cooper Cadet. Nej, det er rigtigt. Han går sammen med Rustunut. Rustunut? Ja. Det kan jeg godt se, ja. Rusty Nut, vil jeg nok med at sige. Ej, Rusty Nut. Ja, selvfølgelig. Ja, nej, hvor var det plat. Nej, hvor irriterende. Det var så tæt på, jeg fik ham. Du skal næsten se det, altså. Jeg stopper den her optagelse nu i hvert fald.